Pas på, at vi ikke får noget kattesilla. Shit. Er det ikke kattesilla? Shit, mand. Hold kæft. Hold selv kæft. Nej, du hold kæft. Oh, shit. Velkommen til dagens nyheder. Det her det er virkelig farligt. This is not a drill. Kommer en stor kat ved navn Catzilla. Den kommer og ødelægger alt, hvad der er i vejen for den. Og bare lige, der er ikke stor chance for, at de overlever. Jeg viser jer en video. Breaking news. Catzilla har lige fundet vores by, Block City. Der er ikke ret stor chance for, at vi overlever. Nej. Nej! Hej, det er mig fra Breaking News. Der er ikke mange, der overlever. Men vi har en plan. Vores 2 robotter bygger en sej bil til os. Og planen er, at vi kører hen og angriber Catzilla. Og putter tæp over den skrotte, så den aldrig kommer ud. Den er kun en ung kat. Men om et par år, så er den meget stærkere og meget større. Og der er ikke nogen chance for, at vi overlever.